Så er du køreklar. TV, bredbånd, telefoni, det er samlet i et. Lige med Home Trio. Så skal du så lige se her. Så trykker du på den blå knap. Svup. Så er der vejrudsigt. Bliver det regn? Niks. Godt. Svup. Hold da op. Så er der homedisk med alle dine billeder og alle dine mapper, der er samlet i et. Og så prikken over i'et. TDC Play på dit TV. Svup. Vi salger 10 millioner numre med et klik. Du streamer simpelthen bare musikken fra dit TV og så ud i højttaleren. Ja, jeg elsker det. Jeg elsker også dig, Claus. Hvad? Ja, Home Trio bliver bare bedre og bedre. Så bestil i dag. Vi installerer over hele landet lige nu for 0 kroner. Du vil elske det.